Goddag alle sammen, og hjertelig velkommen til mit mørke kontor. Den her video det er en god gammeldags vlog, og inden vi kommer for langt ind, så skal jeg huske at sige, at den her video indeholder reklame. Betalt reklame for Ambi Climate, og Ambi Climate det er et fantastisk produkt, som jeg selv er blevet utrolig glad for. Jeg vidste ikke, jeg havde brug for det. Og sådan er det jo tit, i hvor det er i den her smarte verden, hvor der opstår så mange. Der kommer så mange nye gadgets hele tiden, det er ikke til at følge med. Men det skal vi kigge på lidt senere i videoen. Og ellers så tænker jeg bare, at vi skal rende rundt og have det pis fedt, fordi det er lang tid siden, jeg har lavet sådan en helt casual vlog, uden for meget pres på. Og det jeg sidder og laver lige nu på den her skærm, I kan nok ikke se, det er sådan lidt lyst det hele. Det er jeg i gang med at bestille reservedel til motorcykelprojektet, fordi jeg har fundet ud af, at der mangler nogle vakuumpropper og sådan noget rundt omkring, og dem skal jeg lige have bestilt. Og det jeg gør, det er at gå ind på sådan en partside, og så finder jeg varenummerne, og så sender jeg det til Ingehave, og så bestiller de dem, så jeg er sikker på at få det rigtige af den slags. Så det er rigtig lækkert. Men ja, det er godt at have en bibel, når man skiller en motorcykel ad, og der er faktisk rigtig mange, der har spurgt mig, hvordan kan jeg gøre det? Altså, hvordan kan jeg huske, hvor alting skal hen, og de er tit på røven, hvis de kaster sig ud i at skille en knallert eller en motorcykel ad, så det tæt sådan noget. Hvordan fanden er jeg? Jeg ved ikke, man samler den. Og jeg tror, at to af grundene til, at man kan have svært ved at samle en motorcykel eller en knallert eller en græslemaskine igen, hvis man har skilt den ad, det er et, man sorterer ikke alle boldene i poser. Jeg gør det, at hver gang jeg piller en del af motorcyklen, så piller jeg boldene med, og det rører ned i en pose sammen, så jeg ved, at de bolde hører til den del. Og så skriver jeg på, hvad det er for et beslag, og hvor det hører til henne på cyklen. Så har jeg sådan nogle idéer om, hvor tingene skal sidde. Udover det, nu skiller jeg den her og samler den igen inden for et par måneder, og det vil sige, at det hele er sådan nogenlunde fresh in memory, så jeg lader det ikke ligge et halvt år i et skur, fordi jeg er lige for travlt med et eller andet sindssygt ude i byen. Så man kan sige, jeg tror, det har noget at gøre med, at et, jeg er meget organiseret, og to, det er noget, der kører hele tiden op i fjeset på mig. Jeg kan ikke slippe det. Men det skal ikke handle om nu. Jeg tænker, at vi laver en kop kaffe, fordi det er en god måde at starte en vlog på, ikke? Og så er det, ikke? Altså, det er stadig kaffe. Det er stadig, mand, for helvede. Nej. Jeg kan godt fortælle jer, mand, jeg har gået og ryddet op i det her hjem her de sidste to dage, fordi jeg skulle lave vlog i dag. Det er super, når man har en børnefamilie, der bare ligger opvasker rod al vejen. Det er så dejligt. Ikke også, kat? Ja, hvor sidder der med lille Eva, ja. Hun er så sød, lille pus. Blub, blub, blub. Hun gør mig æde mig med et kop. Men det kaffe, skal handle om nu, og vi skal have noget lys, det er så pisse. Der er pisse dyster. Sæt lys til 100%. Der kommer ikke noget lys. Pis. Jo, der kom det. Ja, okay, fair nok. Whatever, mand. Google har travlt i dag. Så kaffe. Adjø, vi har ringmusklen her. Og så bruger jeg det, der hedder en... det er ikke spons, by the way. Jeg vil ønske, det var. Det er Dolce Gusto Americano. Den kan jeg godt lide. Og den... Jeg synes, der er noget ved de her store kapsler her. Altså, de er større end for eksempel Nescafés. Men jeg synes, det smager sådan noget sammen. Det er ikke så slemt. Kaffe? Yes. I der. Så tager vi noget Gex Merch, det kan købes ind på First Grade. Etablerer den der, trykker der. Boom. Danmark. Hej Nemo. Der er jo gulvvarme lige her. Lige her, der er gulvvarmen ekstremt høj, fordi der ikke er nogen termostat på. Så der er altid fuld skrald lige her. Lige foran komfuret. Anand, you gave kasse. Kasse? Kan jeg give kasse? Ja, det var godt. Ja, du er godt. Og der er folk, der synes, jeg ikke snakker der for dig, ikke også? Ja, vi skal have mere petting med dog, da I sagde. Da I sagde petting, is the new me. Prøv at se. Du er så frisket. Ja, så er det sikkert. Så er det sådan, at åh, hvor så sart! Ej, puha! Ej! Ja! Hvor er du sød, Nemo! Hvor er du sød! Prøv at se, hvor fin han er! Åh, flæskehunden! Hvad er det, flæske? Er du flæske? Ja, yeah, han flæsker! Men vi tænkte, at vi ville have en ny hund, fordi Nemo her skulle ned og være slidt, og så aflever vi ham med en fart, så får vi en ny frisk ind, ikke? Det var en joke. Det var sjovt. Tag det roligt. Ej, det er fordi... Nemo han er 5 år gammel nu, og sådan en labrador her, det kan blive alt imellem 10 og 15 år gammel. Og når Nemo han bliver pludselig 10 år gammel, så begynder han at blive sådan lidt slat i det, ikke? Han begynder at blive slat i det på din gamle dag, ikke? Og så tænkte vi, det kunne være fedt at have en ny hund, sådan så at Nemo havde en lege med i sin sidste dag, og så kunne Nemo også lære den nye hund alle de der træk, som kan, ikke? Med poter og kæs og sit og dæk og ud og ind og helt lort og vast, ikke? Hej skat! Kom du kommer du snit? Ja, så får du kæsset dog. Kommer du kravle der? Kommer du kravle der, eller pus? Så kom, tag den. Nej, ikke dig for helvede. Det var til Eva for satan. Nå, der. Vi har sponsor den her video, vi skulle kunne kigge lidt på, tænker jeg. Så. Nok om familien, men lad os hoppe ind og kigge på Ambi Climate.
Så er det, I sidder og spørger jer selv, Gex, fortæl om, hvad det er. For hvad er AmbiClimate? Og der ligger lidt i navnet, det har noget at gøre med klimaet. Nærmere betegnet indeklimaet, og jeg som husejer synes jo, det er vigtigt at bringe gode nyheder til jer med alt, hvad I kan bruge i jeres hus, hvis I er ligesom mig, fuldstændig nørdet med smart control. Tænd varmepumpen. Beklager, det ser ikke ud til, at enheden er konfigureret endnu. Tænd varmen. Helt i orden. Aktiverer varmetilstand på stue. Jeg har netop lige brugt Ambi. Og det, der er fantastisk ved Ambi, det er, at den kan styre varmepumper. Og så er der måske nogen, der sidder og tænker, jamen Gex, vi har en varmepumpe, hvor man har en app til, og så virker det sådan. Det, der er fedt ved Ambi, det er, at den gør, at selvom du har en gammel varmepumpe, en ny varmepumpe, eller en varmepumpe, der kun har en fjernbetjening, så kan du styre dem alle sammen med den her. Det, den her gør, det er, at den lader som om, den er en infrarød fjernbetjening, og så sender den signalerne til varmepumpen, alt efter, hvad du ligesom har sat Ambien til. Og det, der er med den her Ambi her, det er, at den kan styres både med Google Home, og den kan styres med Alexa, den kan styres med Siri, og den kan også styres med det, der hedder IFTTT, som er sådan custom-programmeret, helt vildt nørdet selv, det skal vi ikke snakke om. Og den måde, den gør det på, det er faktisk ved at sende nogle små infrarøde signaler og lade som om, den er fjernbetjening, og det er jo super cool. Og ikke nok med det, så er den faktisk også indbygget en masse sensorer, der gør, at du sparer noget strøm, fordi at når der er 22 grader herinde, som jeg har sat den til, jamen så slukker den varmepumpen. I stedet for varmepumpen, den står og kører videre, som mange varmepumper måske vil gøre. Hvis vi skal unboxe det her fantastiske produkt her, så starter jeg med at åbne låget. Nu har jeg haft den åben før, for jeg har jo testet lidt, ikke? Jeg har lige leget lidt, jo ikke? Så, ja. Og selve Ambien er det første, der præsenterer en i sin utrolig lille formfaktor. Og hernede i, der ligger der lidt ledning. Det plejer normalt at være pakket pænt sammen med elastik, men igen, jeg har allerede tjekket. I kassen der kommer der en monteringshardware, hvis du vil sætte den på væggen. Den indeholder både en skrue, og du kan også lime den fast med sådan noget, du ved, det der velcro tape. Og det der med den her, det er, at den er faktisk ekstremt lille. Selve AmbiClimate fylder ikke mere end det her. Og hvis du tager en stor gammel håndværkers hånd ved siden af, og så har den en fod lavet af træ. Den har en salgspris på 999 inde på Elgiganten, så lige tjek det ud i beskrivelsen engang. Og så har den selvfølgelig også en fin lille indikator LED foran, samt selvfølgelig de sensorer, jeg snakker om før, fugt- og temperatursensor. Sæt temperaturen til 23 grader. Okay, indstiller stue til 23 grader. Jeg kan da lige bande på, du gør, dog. Jeg så faktisk i mine noter her, at der står, at man kan spare helt op til 30% på varmeregningen, fordi at Ambien den slukker varmepumpen lige så snart temperaturen er nået. Så det er jo, der kan man sige, det er måske også, hvor hurtigt er de 1000 kroner så betalt hjem, ikke? Det kan gå ret stærkt med elvarme. Men lad os få sat den op og få tjekket ud, ikke? Okay, hvis man skal gå ind og sætte enheden op, så er det faktisk super simpelt at gøre. Man går ind først i sin telefon, og så henter man den app, der hedder, ja, altså man går ind i Play-butikken, ikke? Og så henter man appen, der hedder AmbiClimate. Og jeg har allerede hentet den, fordi jeg har testet deres produkter her de sidste 2 uger, der hænger egentlig heroppe på væggen. Herinde, der har jeg faktisk allerede et device i gang. Og det er som sagt den enhed, jeg har testet her de sidste par uger, for lige at se, om produktet var spitzenklasse, ikke? Og det fungerer faktisk rigtig godt. Vi kan se vores temperatur, og vi kan se fugtigheden inde i rummet, som det er lige nu. Så er der selvfølgelig alt muligt analytics, man går ind og kigge, hvis man er virkelig nørdet og gerne vil se, hvordan ens varme inde i stuen har været den sidste måned, så kan du gå ind og se det på den her måde her. Du har også mulighed for at gå ind og styre din aircondition. Og så er der også AI controls, hvad vil du tillade, at Ambien den tager kontrol over. Så er der også sådan noget som devices, der kan du begynde at sætte nogle timer, hvis du har lyst til det. Så du kan sige om 4 timer, så skal det bare være koldt herinde, eller så skal det være slukket, eller whatever du har lyst til. Så er der modes, og der kan du gå ind og sætte den til nogle comfort mode. Du kan også slå den fra, og du kan tænde den igen. Jeg tror faktisk, vi starter med at slå den fra, fordi vi skal sætte en ny enhed op. Og som I kan høre, så bipper den, og det er fordi, jamen, det virker. Det er skidesmart. Men nu skal vi ind og sætte den nye op her. Vi starter med at sætte den til strøm, og så putte den blink orange. Så siger vi add device, så siger vi Ambi Climate Mini, det er det vi har her. Så siger vi let's get started. Book. Så siger vi Casa Gux, fordi det er jo her vi er, ikke? Og så siger vi test. Vi kalder den her for test. Så skal vi sætte den op til wifi. Det man så gør, det er at man placerer den inden for 2,4 meter af varmepumpen. Det kan vi godt hurtigt gøre, kan vi det? Er det ikke cirka der? Og så går vi ind i og siger next, og så logger vi ind på den med vores telefons wifi. Den går vi selvfølgelig ind i. Skide godt. Connection, så siger vi next. Det vi så gør nu, det er at vi går ind og sætter den op til vores wifi, sådan så den ved hvor den skal logge ind, og der bliver mit wifi selvfølgelig skjult. Det er jo ingen grund til at sidde og sige, så hacker tykser der ude. Nej. Okay, nu har vi fået sat vores Ambi op på wifi, og det vi så skal gå ind og gøre nu, det er at vi skal gå ind og sætte den sammen med varmepumpen, fordi det er jo den anden halvdel af det her fantastiske puslespil. Bup, sådan der. Godt, så siger vi brand, model number, remote listed. Så det den gør nu, det er, at nu fortæller appen os, at vi skal cycle igennem modesene på vores fjernbetjening. Let us on capture modes. Make sure your AC is on during the capture. OK, den er tændt. Så trykker vi på mode button. Book. Sådan der. Det er registreret. Så siger vi next. Trykker vi på mode igen.
Så siger vi next. Trykker vi en gang til. Der er jo en del modes på de her AC-enheder her. Så er den hooket op. Så går vi ind og siger start test, og så burde vi høre noget communication. Og der kom den der. Yes, I heard the beep. Lige præcis. Og svært er det sådan set ikke. Lige nu kan vi se, at her hvor den her ligger, der er 21 grader, og så er luftfugtigheden 65,6%. Sådan! Så skruer vi den op på 23 grader, og så sker det instant. Altså, det er fantastisk. Det er sgu smart. Okay, nu skal I bare se noget sejt. Tænd varmen i stuen. Helt i orden. Aktiverer varmetilstand på stuen. Hvad siger I så, man? Er det ikke smart, så jeg kan gå ind og sige varme, afkøling, og jeg kan slå den fra? Jeg kan også gå ind i temperatur og sige, at jeg vil gerne have noget. Det skal gerne være lidt varmere, lidt koldere. Og jeg kan gå ind i styring og bestemme alt fra blæsehastigheder og himmelevidden og afbryderknap. Så hvis man har en Nest, så kan man faktisk få noget fin kontrol over den igennem Googles eget system. En sidste ting, inden vi fortsætter i bloggen, det er, at man kan også gå ind og sætte personlige profiler. Jesus Christ. På Ambi-controlleren. Det der med det, det er bare, det er en betalingsfeature, bare lige så I ved det derude, så ikke sidder og tænker, du sagde det var gratis, det er det ikke. Det er en betalingsfeature, så vi vil lave personlige profiler. Og nu tror jeg også godt, Eva og Maja snart gerne vil ud og sove. Altså. I må godt komme ud nu, skat. Men hop ned i beskrivelsen og tjek Ambi Climate ud, og tusind tak til Ambi Climate for at støtte kanalen. Vi har nogle andre ting, vi skal ud og kigge på nu, ikke? Jeg har faktisk fået en lidt sjov gave fra en af mine kammerater, Mikkel, der var forbi her den anden dag, for lige at høre, hvordan det gik med motorcykelprojektet. Og han gav mig det her ur, lavet af chokolade. Det er et Rolex-ur, som er lavet af chokolade. Engang, hvad var jeg oppe af den her vej? Prøv at se, det er sgu da cool. Og det skulle gerne, altså det skulle være fuldstændig til at æde. Så, altså. Det smager meget godt. Det smager godt til mig. Lol. Der er nok rigtig mange af jer, der spørger, hvorfor fanden kommer der ikke nogen køreblogs for tiden, Gex? Hvor bliver køreblogs af? Og det er rigtigt, den her sommer her, den er gået lidt over på noget barnepasning, og hvordan det er at være forældre, og jeg har ikke haft så meget tid til at køre på Aider, som jeg ønskede, jeg havde. Og endnu bedre, så mit GoPro-kamera også været døende i et smule, så det er lidt, fuck. Det er lige to problemer, der lige gør, at motorcykel ikke kommer til at ske lige nu. Det betyder ikke, at jeg er færdig med at køre på mine Aider. Jeg elsker mine Aider over alt på jorden. Til dem, der ikke ved det, så det er så kørekort i sin tid, der købte den her som den første motorcykel. Og mine kammerer, de sagde, og jeg sagde, jeg skal bare have den har to udstødninger bagved. Den er det sejeste i hele verden. Og jeg har aldrig fortrudt, at jeg købte den. Altså, fair nok, det er en dødsmaskine uden lige. 200 heste, 190-180-ish på baghjulet. Absolut sindssyg maskine. Jeg tænkte egentlig, det kunne være meget fedt lige at starte Aideren op. Lige at høre, hvordan hun går den slags. Nu har jeg ikke haft den tændt i, jeg tror ikke har haft tændt i 14 dage. Eller faktisk en måned, tror jeg, den har tændt sådan rigtigt. Den skal lige lov til at stå og blive varm en gang imellem, så motoren lige kan blive, du ved, smurt og alting lige kan blive. Fuck, jeg har kørt længe. Og hun er kraftedeme flot. Oh, her er en cykel, hva'? Så skal der ingefær i. Også helt lortet. Sådan der. Så skal der kokosmælk i. Ordentlig røvfuld. Sådan der. Og så skal der selvfølgelig chili i også. Sådan. Og lige nu der ser det meget hvidt ud, men det er fordi, at der er en masse fedt ind i kyllingen, der ikke er kommet ud. Nu det er rødt, og det giver sådan lidt mere en rødlig udseende. Nu skal det bare lov til at ligge og hygge i et godt stykke tid. Og så skal vi lige vurdere, hvordan det smager. Der skal mere salt i, eller mere chili, eller mere kokos i, ikke? Prøv lige at tjekke den her Ethan-skjort i vand. Holy shit. Det ser helt pænt ud, og det er sådan up close. Nu laver jeg jo super lækker mad, ikke? Og Maja, hun har selvfølgelig sørget for desserten, og det er fra Donut House. Og det er ikke reklame, stadigvæk ikke desværre. I fucking wish. Prøv at se det her. Nu ved jeg godt, at vi er meget sådan ens form, jeg har valgt tre af de samme, og så en anden. Men det er fordi, jeg elsker dem her, og jeg spiser kun dem her, fordi jeg stoler kun på dem her. Jeg elsker de der Homer donuts, jeg synes, de er så fantastiske. Så der er lige lidt dessert til kinesermad, eller til, jeg ved ikke engang, hvad for land kommer op fra. Whatever, et donuts, hvis man skal lige måtte, ikke? Den er god. Uha. Den bliver meget skideglad for, hun kan ikke stærk mad. Det er sikkert dejligt. Hvor er det lige fra? Du har så meget flæsk, ja. Man kan også gøre sådan. Det er lidt flæsk her. Man skal ikke engang hive i det, det er bare, det er der bare.
Kan jeg få prøve? Ja, det var godt. Ja, det var godt. Kæsning. Det er okay. Jeg ved godt, det har været en kort vlog. Kæft, hvor der mørkt. Det var da helt vildt. Stop med det, kat. Jeg ved godt, det har været en sindssygt kort vlog. Men som det er lige nu, så har jeg sindssygt travlt med både motorcykelprojektet, som I nok ved. Så er der Eva, og så er der selvfølgelig også alle de her dejlige sponsorer, der vender ind her i november. Det er jo altid den travleste måned som YouTuber. Det er i november. Så der kommer til at være rigtig meget lækkert sponsoreret indhold nu her, hvilket bliver sindssygt godt. Tak fordi I gad at kigge med, og tak til Ambi Climate for at sponsoreret en del af videoen, eller betalt for en del af videoen. Hvis I rigtig gerne vil tjekke deres produkter ud, så er der links i beskrivelsen, som jeg også sagde tidligere. Og ja, vi må altså bare have en fuldstændig fantastisk dag. Jeg håber, I nyder sådan en god casual vlog, hvor bare nogen, der snakker lidt om random ting og lege lidt med Nemo og lave noget kaffe. Det er kaffesekvenserne, det er derfor, vi laver dem, ikke? Husk, jeg laver merch inde på First Grade stadigvæk. Der er også link i beskrivelsen til merch, hvis jeg rigtig gerne vil købe nogle kopper eller noget tøj eller et eller andet. Og hvis I gør det, mens jeg streamer, jamen, så popper det op på stream, og streamer der også link til dernede. Og det hele er bare, det hele spiller bare en høj enhed, ikke? Instagram, I'm Gex, ikke? Easy. Kan I have en dejlig dag? Mit navn er Gex. Vi ses. Ej for helvede, vi ses. Kan det gøre det godt, du? Nu ruller jeg ud af vinduet. eller ud af framen, eller ja, yeah, whatever. Så vi ruller ind igen, og jeg skal slukke kameraet. Sådan, vi ses, ikke?